Hej så, og i dag der sidder vi inde på Skypressen, og som I måske kan se derovre, så har de fået lavet lidt om, og også her, nu kan man ikke længere skrive spawn kit, men til gengæld så har de fået lavet sådan en spawn stadig der, og så kan man trykke på den, og så kommer man ind i menuen. En top 10 playtime, det er med Ryan, der har spillet mest herinde, og top 10 kills. Vi skal ikke derop. I den her episode kan vi ikke. Og der kan man se, om de er på, eller om de ikke er. Ejer, Chris Harper offline. Cooper Games, det er ham, der har været på mest. Medejer offline, admin offline. Og et fejl. Ja. Og Oliver Boysen, også offline. Så, men jeg tænker bare, om jumper. Jeg ved ikke om... Jo, sidste gang tror jeg også, jeg havde Firespect. Men det har jeg i hvert fald nu. Der er mig lige flækket inde på en anden server. Eller han flækker mig. Fordi sådan er fuldt på lige ved, jeg ikke har noget charme gear. Ej. Og jeg tænker vores mission, for der er ikke derfor opgraderet et eller andet boom. Fordi jeg vil virkelig gerne punch på den. Så den skal være oppe i power 4 eller 5, jeg kan ikke huske hvad det var. Jeg spørger mig lige, om vi stadigvæk er 10. Sådan. Fed nok. Yes, vi starter 10 med hende. Der var... Nå, hun var vist lige til at drikke. Så jeg ved ikke, hvem det var. Jo, jeg tror, det var hende. Den bliver swag. Wow, du får en pussy. Kom her. Og jeg har vist også fået på 3. Ja, jeg har fået på 3 på mine 2 midterste ting, så det var bare fedt nok. Okay, vi er også til en masse. Ej, så bliver jeg skubbet ud over igen. Men jeg har lidt for meget crap på mig. Kit. Sådan der. De er rimelig gode. Okay, jeg hopper bare ud over, synes jeg, hun får tingene. Jeg tænker, at vi over guldtræ, ham har jeg været til, men jeg ved ikke noget. Nej. Wow, kom nu. Wow. Nope. Wow. Så kom. Nå. Nej. Ikke rigtigt. Der er nogen derom, dem kan jeg lige gå om flæs. Kan vi lade swag? Iskill.
Prøv lige ved. Det er ikke bedre end mit svær. Hvad koster det egentlig at opgradere min booty? 1000. Så kan det godt være, at det her det bliver en lidt lang episode. Men som sagt også i den episode med min lillebrors fødselsdag, så kommer der ikke nogen videoer lige her om et par dage. Fordi det er hans fødselsdag. Jeg må også godt skrive i beskrivelsen i kommentarerne, hvad det er, jeg skal hvad vi sådan skal lave i episoderne. Et eller andet emne at snakke om, eller noget Q&A. Jeg kan faktisk godt stille spørgsmål til Q&A. Så hvis I har stillet nogle spørgsmål, så kan vi lave en episode. Er det noget, der er kommet nok? Nu jeg synes, der er kommet nok. Og fedt, det må sikkert være fedt. Iskald. Ej, jeg tror han der Vipsy hacker, eller hvad han hedder. VP-sap. Det kan vi lige tjekke. Wow. Der var 500 speed. Nå, okay. Og jeg glæder mig altså til at få Power 4 på min boot. Nej, det må man da gerne lade være med. Ej, det er lidt noget, man bliver kigget. Men lige meget. Nå, ja okay. Sådan der. Jeg ved ikke helt, jeg tror jeg vil til med ham. Det er cool 3. Og Drax, du har en chance. One hit. Wow. Ej, det er sådan lidt nederen. Skal vi også se, prøv at se, hvor mange game modes der er plads til. Vi kan også lige tjekke prison ud imens, så kan det være, at den ikke lige kigger os. Velkommen, vi har ingen eller herinde. Nej, jeg ved ikke. Okay, hvad er det? Shop. Der er sådan nogle af dem, der er ranket op. Fortid. Kig ved minen. Lol. Nå, så går vi da bare over til minen, du. Hvad er det der? Ja, jeg er godt nok god til at finde rundt.
Nå, sælger. Kom der. Der giver vi ikke nogen med. Hvad er det? Hvad er det? Tomater. Hvis jeg kan finde dem. Sådan der. Sådan der. Hvor er du så lidt svær med fejrespil? Kom her, nej, Foxy. Jeg ved ikke. Kun 3 kan jeg vel egentlig godt team med. Der er sådan lidt til dem, der kan være okay også. Sådan der. Og hvis I har nogle gode texture packs med lo-fi, så må I godt lægge dem. Ja, så må I godt lægge i beskrivelsen. Jeg kan ikke, hvad er det nu? Link i beskrivelsen, eller bare skrive den ned. Fuck. Er I klar til lige fik de som en kiste der? Nej, jeg tror ikke, min kisten dropper. Okay. Øj. Nå, ja, det er her en time før. Vi kan egentlig lige tjekke Minecraft ud. Pretty. Der skal vi ikke. Kitprøv. Hvad er det? Støt serveren der. Donar 10 kroner. Indgame money. 1k. 5k. 10k. Nu hvis det er kit. Ignis. Nu hvis Ignis. Iskold. Ovenfire det er det bedste kit her. Hvad så med Maxine? Det er sådan lidt noget, man ikke kan købe det på livsstil. Vi vil have power 4 i den her bue. Særligt, vi vil have power 4 i den her bue. Ellers så skal vi bare købe fuldt på 3, og det tror jeg bare, vi gør. Det er sådan. Og så nu okay. Okay, hej. Ej. Hvad fanden er i gang? Okay. Nå. Men vi mangler bare hjelm og sko, så er vi fuldt på 3. Med smonse. Ja, det var faktisk ikke. Jeg kan ikke lige huske, hvilken episode det var, der havde fået flest afspillinger, men havde vist fået 18, og det er jeg virkelig glad for. Jeg har næsten fået 200 afspillinger i det hele, så det var fedt nok.
hvis I kan lide den her serie, så smid et like, og hvis der skal komme lidt mere af det, så skriver I det bare. Grunden til, at der ikke lige er kommet nogen fra Epic Craft, det er fordi, at da jeg vågnede i morgen, der gik jeg så ind på Epic Craft, og så var den så bare ranket op, og jeg havde ikke gjort det. Ja. Jeg havde også skrevet til Sip på Skype, at jeg havde noget til at pay ham, sådan, så vi begge så kunne ranke op i en episode til næste dag. Så jeg, at det bare blev ranket op, uden jeg havde gjort noget. Og så er det sådan lidt, lige nu kan jeg ikke join, jeg vil lige tjekke, fordi at den var ranket op, der kunne jeg ikke rigtig sådan, der kunne jeg ikke gå ind i friheden, sådan, jeg kunne ikke være det samme sted som Sip, og vi kunne ikke rigtig gøre noget, vi kunne kun tjene penge i de dårligere steder, og det gad vi ikke. Men det var også rigtig lang tid siden, jeg snakkede med Sip, fordi han aldrig kommer på. Så mange. Okay, jeg skal ligesom VP cap hacker. Nå ja, forresten, så kan man også tage sin kitten. Get ikke en skidt nu, hvis get is called kit on fire. I kan se i Tabbers video. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er for en, men der vil være link i beskrivelsen, der kan I se, hvor gode kitsen er. Så det er sådan noget med at on fire, det er sådan noget for 6 gear eller sådan noget. Det er mega okay. Han har bunch 2. Det er det, jeg skal have. Okay. Vi mangler bare 2 kills, og så slutter vi episoden af. 3. Det er godt nok. Sådan der. Easy kill. Var det ikke mig, der... Ej. Fik jeg min egen. Tæller det ikke mere, hvis man skubber det med? Okay, det er VP Captain Hager. Han har ikke sin upgrade. Og han står faktisk sådan der. Så nu kan vi egentlig købe fedt på DV. Nej, ikke på DV. Sådan der, så slutter vi. Så slutter vi lige videoen af. Så jeg håber, I nåede den her video. Kan vi ramme de 3 likes? Så det kunne være mega fedt. Så vi ses der bare næste gang. Bye bye.